Det var over rimelig hurtigt. Jeg var ret nervøs, og jeg vidste ikke rigtig, hvordan jeg skulle gøre. Det var meget bedre, end jeg havde troet. Da jeg fik den i hånden, der var den rigtig lang, og jeg vidste ikke, hvor jeg skulle starte, eller hvor jeg skulle ende. Jeg har kun prøvet at gøre det med mig selv. Jeg har desværre ikke haft chancen endnu, men jeg glæder mig helt vildt. Jeg var virkelig bange for at gøre det forkert. Men til sidst tror jeg, at jeg den rette beslutning og startede i top. Ja, nu er det ved at være et par dage siden sidst, så... Men jeg glæder mig til, at jeg snart skal gøre det igen. Som mig selv, på min egen alder at vælge imellem. Det var mest nogle gamle mennesker. Min første gang, det var en kæmpe fejl. Det var med en gammel mand, eller i hvert fald en ældre mand, i en kold gymnastiksal. Min første gang endte med at være med Bent Hansen. Min første gang var med Helle Thorning. Min første gang bliver den 19. november. Den allerførste gang, de allerførste ord, den allerførste sang.